Tag med, når der slås alarm her i byen. Tag med, når vi rykker ud som et lyn. På venskabsbyens nødstationer, der klarer de nødsituationer. I helikopter eller bil, klarer de alting med et smil. Der er brandbil Bruno, politibil Pelle. Nu er de på vej, de hjælper både dig og mig. Alma er på pletten, se der har vi Helle. De rykker hurtigt ud, så snart der kommer bud efter venskabsbyens redningskorps. Venskabsbyen. Hvor er bjørnen? Hopse bliver alle vild. Det bliver hans bedste fødselsdagsfest nogensinde. Jeg håber, han er sulten. Der er mad til et helt år. Jeg håber altså, at alle er godt sultne. Se. Hvad? Hvad er der? Der. Det er en bjørn. Kan du se noget? Den er pist væk. Buster, hej. Hør, det er lidt sært at sige det her, men vi har lige set en bjørn uden for caféen. I bor jo i venskabsbyen. Der skal efterhånden en del til at overraske mig. Fortæl mig om den bjørn. Hvordan så den ud? Jo, altså, den var faktisk ret lille, men jeg så kun ansigtet. Den kan jo være sluppet ud fra zoologisk have. Jeg ringer rundt, når jeg har sat eftersøgningen i gang. Tanita, der er vist en lille bjørn på spil tæt ved caféen. Ser du på det? Det kan du tro, Buster. Hvad bliver den næste? Hvad, Pelle? Hvem ved? Okay, Buster. Jeg kommer nu. En lille brun bjørn et sted tæt ved caféen. Kom så, Jule. Hold da op. En bjørneunge. Halløj, lille ven. Gav vide, om den er blevet væk, eller den er slået sig. Er du okay, lille bjørn? Må jeg se lidt på dig? Åh, nej. Åh, Max! Ja, sådan er de politifolk. De er der lige, når man skal bruge den. Hej, Kimmy. Hej, Hopsa. Har du set en lille brun bjørn? En bjørn? Altså her? Den, der bare gik rundt, eller hvad? Altså, den stod lige derovre, stor og brun. Eller når jeg siger stor, så mener jeg faktisk lille. Ja, det var egentlig mere en unge. Jeg talte pænt til den, men så løb den bare sin vej. Hvor er det bare sejt. Men jeg er faktisk lidt bekymret, Hopsa. Måske er den blevet væk eller slået sig. Så bør vi finde den. Ja, nogen bør finde den. Buster ved nok, hvad man gør. Jeg tager hen og siger det. Jeg skal hen til caféen. Det er alligevel på vejen. Gider du virkelig det? Tak, Hopsa. Jeg holder lidt øje, indtil der kommer nogen. Vi ses, Kimmy. Vi har været over alt, Max. Der er ingen bjørne at finde. Og heller ikke noget her. Jeg tror altså ikke, den bjørn er der. Hej, Buster. Ja, jeg er ved caféen. Hør, er du sikker på det med bjørnen? Hvad? Er den set igen? Jeg ser efter. Er Kimmy der stadig? Okay, jeg finder hende. Hej. Nu har Kimmy set den. Hej, Kimmy. Altså, det var der på tide. Jeg kom med det samme. Men du var her der tidligere uden at stanse. Var jeg? Du strøg lige forbi derude på vejen. Jeg var på vej til caféen for at finde bjørnen. Men der var bjørnen her. Men det vidste jeg altså ikke vel, Kimmy. Hvad med at vise mig, hvor du så den? Jeg så den der. Og så løb den, og nu kan jeg ikke finde den. Max til Buster og Tanita. Hvad fandt du ud af, Max? Overhovedet ingenting. Bjørnen er pist forsvundet. Men Kimmy er sikker på, at hun så den. Der er heller ingenting her ved caféen, Buster. Og jeg har spurgt i zoologisk have. Der mangler ingen bjørne. Men hvor er den mon så kommet fra? Det kan vi kun gisne om, Max. Det vigtige er, at det lader til at være en lille ufarlig bjørn. I må ud på patrulje igen, og så beder jeg Gia og Raf holde ud og kigge efter den. I orden, Buster. Det gør vi. Tak, Buster.
Nu skal I bare høre. Har du set en bjørn? Nej, men det har Kimmy. Det ved vi. Vi har også set den her. Den kiggede ind gennem vinduet. Lad os se, om vi kan finde den. For jeg er den bedste til bjørnefinder i hele den hvide verden. Ja! Ja, skøn idé. Vent nu lidt. Hvis I finder den, så har I bare at holde afstand. Den kan godt være farlig. Man ved jo aldrig. Sig det til nogen af brandfolkene. Ikke? Ja, okay. Det gør vi, Tanita. Vi prøver i parken. Jeg tror, bjørne kan lide parker. Kom, vi deler os. Jeg går den her vej, og så kan I tage den der vej. Så kan vi begynde fra hver vores ende af parken, og så mødes på midten. Ja, så har vi bedre chancer for at se den, hvis den opdager os og løber. Vi ses snart så. Ja, hej. Tror du virkelig, at der er en bjørn på fri fod i venskabsbyen, Gi? Det er vist højst usandsynligt. Ja, ikke? Der er nok nogen, der har set en ræv eller lignende og blevet lidt forskrækket. Du godeste! Hvad? Nu så jeg den! Jeg så lige bjørnen! Gjorde du? Hvor? Der i parken! Den gemte sig bag en busk! Giv til Tanita! Jeg har set bjørnen! Den er i parken, og den gemmer sig bag en busk! Okay. Tak, Gi. Nu kommer Hopse og snart i møde fra den anden retning. Men der er ingen bjørn her. Hej Tanita! Har I set bjørnen? Nej. Hvor mærkeligt. Gi fortalte, at hun så den i parken lige før. Ja, så er den her. Undskyld. Jeg havde lige en smule bævl med min cykel. Bjørnen er her et sted, Hopse. Gi så den, men den er forsvundet igen som sædvanlig. Fint nok. Jeg har det. Hvad med oppe i træet? Bjørne elsker at klatre i træer. Godt tænkt, Hopse. Jeg får fat i brandfolkene. Tanita til Bastian. Der er ikke noget heroppe. Nå, det var det sidste træ. Jeg tror ikke, bjørnen er i parken længere. Så lad os lede et andet sted. Jamen, vi finder den jo aldrig. Og jeg skal snart hjem og gøre klar til min fest. Fint nok. Vi ses senere på caféen. Du godeste da. Nu kan jeg også se den. Hvor, Raf? Jeg får fat i Tanita. Det var her, Raf sagde, han så den. Her? Men jeg var her for få minutter siden. Du tror vel ikke, at Raf troede, at jeg var en bjørn, gør du vel? Spørg om Tanita. Raf, var det det her, du så? Ja, flot. Du fandt den. Ikke helt. Du fik altså øje på Kimmy. Nå, det stemmer. Jeg kunne kun se noget af hende. Undskyld. Tak, Raf. Det går nok. Helt ærligt. Ligner jeg en bjørn? Hej, Kimmy. Du gætter aldrig, hvad der lige er sket. Raf troede lige, jeg var en... Se. Nu er den væk igen. Eller er den? Jeg nægter at tro det. Kan vide? Et kostyme. Det er jo Hopses. Og her er hans rygsæk. Så var det i virkeligheden dig, var det ikke? Du var bjørnen. Ja! Min mor gav mig kostymet i fødselsdagsgave. Hopse. Men hvordan kunne du både lede efter bjørnen og også være den? Jeg tog da bare kostymet rigtig hurtigt af, og så proppede jeg det ned i min rygsæk. Og hvis jeg ikke var blevet fanget i kostymet nu her, så jeg ikke kunne nå væk i tide, så havde jeg aldrig gættet det. Hopse. Ja, strengt taget, Hopse. Så burde du få en bøde for at spille politiets tid. Og for at spille brandvæsenets tid. Og for at optræde som bjørn. Men du har jo fødselsdag, så jeg siger tillykke med det smarte trick, du fandt på. Og så kan vi rigtig hygge os sammen. Tillykke med fødselsdagen, Hopsa. Tillykke med fødselsdagen.